Hvad så alle sammen, og velkommen til den her video. I dag så sidder vi inde på chaosmc.dk, som er min server, som jeg har med en kammerat. Og ja, jeg har tænkt mig at starte en fangeserie her på serveren, fordi at vi skal have udbredt, at serveren den er op at køre. Vi åbnede i går, og lige nu er der 4 spillere inde. Når jeg optager det her, så er klokken de 5. Så ja, lige nu er der ikke super mange inde. Nogle tidspunkter af dagen så er spillertallet en smule bedre, men sådan hovedsageligt så vil vi rigtig gerne have nogle flere spillere ind. Så jeg har tænkt mig at køre den her serie for at vise, hvad der er at lave herinde. Vise frem og ja, bare køre sådan en normal prison-serie, som man kan sige. Så i håb om, at der er nogle flere, der ser serveren og måske gerne vil ind og spille. Det kunne i hvert fald være super fedt. Ellers så, hvis man bare mere til bare at følge med på YouTube, så skal man selvfølgelig også bare have lov til det. Men ja. Nå. Ja, som I kan se ude i siden, så har jeg $1.177. Man starter med 1.500, men jeg har lige løbet lidt rundt på den her account. Og så har jeg 593 mønter. Så mange starter man vist ikke med. Det er også fordi jeg har klaret nogle missioner og således. Men sådan hovedsageligt starter vi fra 0, ikke? Jeg har ikke andet på mig end det her, og jeg har ikke nogen celle. Så det bliver sådan rigtigt fra at vi starter på bunden til at jeg selvfølgelig bliver super rig og alt det der fis. Men ja, til at starte ud, så kan jeg lige vise sprogen lidt frem. Bare de ulovlige ting, så har vi donator kits, og jeg spiller selvfølgelig uden donator, for at vise det som alle kan selvfølgelig. Så har vi noget dusør, med at man kan sætte dusører på vagter. Der er ikke nogen, der har sat nogen lige nu, men så kan man smide nogle penge på et hoved, og så hvis den vagt dør, så den, der dræber vagten, får dem udbetalt. Så er der daglige missioner, og dem tænker jeg selvfølgelig, vi skal klare. Vi skal plante 32 flasker. Starter vi lige. Og så skal jeg hakke 50 kul. Ja, den klarer vi nemt. Og så røve vagtvolden. Det er jo så, må vi håbe, at der kommer en vagt ind. Så er der Kit Fange. Og ja, det ser jo lidt vildt ud. Så Diamond Gear, men det er jo fordi vi kører lidt det her med lidt mere action inde på serveren, så det kan man tage, det her kit. Og det man så kan gøre, det er at man kan opgradere det, som man kan se her i menuen, og det koster så mønter, så man kan opgradere helt op til Protection 2, Sharpness 2 som normalt spiller, og Protection 3, Sharpness 3 som donator. Så det skal jeg helt sikkert have opgraderet, fordi at det her kit kan man tage hver 30. minut. Så hvis man har det godt opgraderet, så er det helt klart en stor fordel. Så er vi toplisten. Der er lidt forskellige mennesker her. Der skal vi selvfølgelig forhåbentlig ligge i toppen på et tidspunkt. Så er der stats. Så her, der kan man se sine stats. Kan lige se, at jeg har 4 timers runtime. Så jeg har spillet lidt. Stjålet for 12 NPC'er og minet en del. Bare lige for sjov. Så er der møntshoppen. Det er også noget, hvor man kan bruge sine mønter. Kunne muligvis godt overveje at købe noget haste buff. Fordi jeg tænker, at vi lige skal ned og mine lidt. Men ellers så er der lidt af hvert. Der er vores huspartner og så lidt. Der er en, der står og dræber en her. Jeg tænker, vi løber ud. Så jeg tænker, vi starter ud med at mine lidt i hvert fald. Det giver rimelig godt her på serveren at mine. Fordi at vi har lavet mine-level og lootboxes og så videre, som man kan få, når man miner. Ja. Og mine-level, det kan man se på ham NPC'en her. Og jeg er i mine-level 2. Jeg skal op til mine-level 3. Så jeg skal smelte Collection level 2. Og så mangler jeg noget mere XP. Og jeg kan se her, at jeg skal smelte 27 mere jern.
så kommer jeg i Smelt Collection 2. Så det er jo lige om lidt. Ja, ellers skal jeg lige se, hvilken quest jeg er nået til. Jeg er nået til 171 kul. Det ved jeg ikke lige, om jeg gider nu. Jeg tænker lidt, at jeg skal have hakket de 50 kul der, som vores daglige mission siger. Og her står der, at man kan tjekke lootboxes. Det er de 3 forskellige lootboxes, man kan få, når man miner. Og der kan man så få det her i den normale. Det er ikke det vildeste. Så kan man få det her i den sjældne. Det er nogle lidt bedre ting. Især diamanterne, det kunne være fedt at få dem. Så er der legendarisk, hvor man kan få hits. Men det vil komme bag på mig, hvis jeg var så heldig at få det. Men ja. Kommer sikkert lige en super fed timelapse af Jamina, eller så cutter jeg bare i det. Ja, det får vi let at se, hvad jeg magter. Men jeg vender i hvert fald tilbage bagefter. Så fik jeg minet en smule. Ja, som man kan se her. Jeg fik klaret den daglige mission. Og så fik jeg også lige en lootbox, mens jeg minede. Så jeg tænker lige, vi skal åbne den. Se hvad vi får. Spændingen. Guldbillet. Det siger jeg ikke nej tak til. Så vi kan lige løbe forbi casinoet her lige over broen. Så vi løber lige ind. Så spiller vi den her billet, så vi ser, om vi får noget godt. Så skal vi bare have 3 på stribe. Kom så. Ja tak. Det var dog ikke lige det bedste, vi kunne få, men guldbilletten, ja, det var det værste. Men ikke denne gang med jackpot. Nå, vi må hellere komme forbi spawn. Okay, han ser lidt aggressiv ud, ham der. Okay, det er de begge. Hold da op. Det var fandme lige før det gik helt galt, mand. Shit. Nå. Så vi sælger lige her. Bum. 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 Så kan vi lige craft den der om. Sådan der. Så kom vi simpelthen op på 5.200. Det var ikke dårligt. Ja. Så tænker jeg faktisk bare, at vi skal hen og have sådan en celle. Køber lige noget træ med, hvis vi skal crafte lidt. Jeg skal bruge en halv stack cirka. Tager vi bare til at starte med. Ja. Nu må vi lige se, om de der er smuttet. Perfekt. Så skal vi bare hen og finde en celle. De gode er vist taget dem i starten. Ja, på begge sider. Der er også en deroppe. Hvor skal vi på? Ja, jeg tror sgu, jeg tager den herinde. Skal vi have en crafting table. Der. Så skal vi have kister. Skal vi placere dem henne? Jeg tænker, vi skal køre fuld farm i cellen for at få maksimal profit. Så jeg tror, jeg placerer den her. For nu i hvert fald. Gør vi sådan der. Sådan der. Køber lige 2 dage mere. Nej, det var kun 1. 2 dage. Sådan der. Perfekt.
Så skal vi lige forbi BM. Så står Mohammed heroppe med sin autocamper. Så kan vi lige købe noget fra ham. Vi køber noget vand, og så køber vi meget. Skal jeg må bruge? Det er lidt dyrt, det her jord her. 20. Og vi køber 30 for at være sikre. Seeds kan vi få af at røve NPC'er, så det venter jeg lige lidt med at købe. Hvis nu vi bare kan nøjes med at røve nogle NPC'er. Og så slipper vi for at købe seeds. Det er lidt dyrt i hvert fald. Kan vi lige se her. Skal vi lige røve Nick på vejen, hvis vi kan. Det kan vi godt. Godt. 12 guld. Udmærket. Ja, sorry Nick, men jeg mistede lige lidt relation til ham. Så skal vi lige ind i cellen her. Her. Så skal jeg have noget for der, så vi kører sådan der og sådan der. Ja, det var sgu godt, jeg købte lidt ekstra. Så sætter vi noget vand der i midten. Skide godt. Så skal vi ud og røve nogle NPC'er. Kan vi lige se, om Marlene hun kan røves her. Kan hun godt. Se om vi får noget godt. 5 blaze rods, det er egentlig okay. Så tager vi lige Kevin også. Ja tak. Ingen cooldown, det er luksus. 3 guld, okay, det var ikke super godt. Se her. En diamantpolet, okay, det var rimelig lækkert, men stadig ingen seeds. Så vi også skal røve Brian. Ja tak. En sukker, ikke dårligt. Jeg tænker lige, vi skal hen og spille den her diamantpolet. Så skal vi bare have noget godt den her gang. Det vil lige være luksus med emerald eller jackpot. Vi ser om jeg har heldet med mig. Det har jeg simpelthen ikke. Det blev til ingenting. Det var da rimelig nederen. Så er der også nogle NPC'er ude i byen, som jeg tænker, vi lige skal se, om vi kan stjæle nogle seeds fra. Der står Oliver herovre. Skal vi lige have fat i ham. Se om han har nogle godter til os. En jernplet, stadig ingen seeds med Allan her. Det må være nu. Det må være nu, vi får det. Kom så. Kom så. Diamantplet igen. Ingen seeds. Det er sgu ikke helt godt. Må vi lige se, om Lukas har nogle seeds. Vi kan lige prøve faktisk at sælge det her sukker til Lukas her. Så lægger vi sukkeret ind her. Og ja, hvis der er nogen, der har set Schedule 1, så er det måske, eller spillet Schedule 1, så er det måske tydeligt at se, at det er lidt der, vi har fået inspirationen fra. Så vi kan lige sætte prisen. $1000, 58% chance. Måske godt være, vi bare siger ja til det. Det sagde han simpelthen ja til. Det er fandme i orden. Så tager vi lige $1000 der, og så røver vi ham lige bagefter. Det er lidt ironisk. Men det er weed. Nå, så må vi se, om Mads han har nogle seeds til os. Det har han selvfølgelig. Kom så. En guldpolet mere. Nå, ja. Jeg tror sgu, jeg har været rundt ved alle NPC'erne nu, så vi ender simpelthen med at skulle købe seeds. Det var da rimelig nedtur. Men vi skal i hvert fald hen og spille de her poletter. Det er en ting, der er helt sikkert. Men vi kan lige smutte forbi Rahim på... Ikke Rahim. Mohammed på vejen. Smutter lige ind her. Bum. Og op her. Det kan jeg ikke rigtig finde ud af det her. Så smutter vi op her. Sådan der. Og så... Det var lidt mærkeligt, den lige glitcher lidt. Så tager vi lige og køber, jeg tænker 10 seeds. 15. Sådan der. Så skal vi bare tilbage. Eller jeg tænker lige forbi casinoet, inden vi rører tilbage til cellen.
Eller når vi skal selvfølgelig også have en hoe til at så vores frø, så vi smutter lige forbi her og køber noget mere træ. Jeg kan ikke helt huske, om jeg fik brugt det hele. Vi køber lige lidt her. Perfekt. Og så kan vi lige smutte forbi casinoen. Forhåbentlig uden at blive forstyrret. Ser ikke ud til, at de der er her. Så vi hopper lige ind, og så spiller vi de her 3 poletter. Lad os se, hvad det bliver til. Kom, så skal have noget godt den her gang. Det er jo fandme en dårlig start. Så prøver vi med... Så virker det igen. Jeg ved ikke lige, hvad der skete der. Men lad os se. Kom så. Kom så. Jern. Det er sgu okay. Vi tager den. Lad os se med diamanten. Kom så. Kom nu. Jeg bliver nødt til at få noget ordentligt den her gang. Okay. Ja. Okay. Perfekt. Det var jo bare lort. Men ja. Sådan er det jo. Så må vi smutte til cellen og lige få lavet vores farm her. Hopper lige ind her. Bum, bum. Okay, vi havde selvfølgelig rigeligt med træ. Men ja, nu har vi lidt ekstra. Gør vi sådan der. Og så tænker jeg også lige, at vi skal have en ekstra dør. Sådan man ikke kan se ind. Yes. Jamen, jeg tænker sgu, jeg runder af her på episode 1. Vi kom rimelig godt i gang. Fik ikke super mange flere penge, men vi fik en del flere mønter, fordi vi fik klaret nogle daily quest, og vi fik også røvet lidt, og så vi har fået lidt mønter, ja. Så næste episode tænker jeg, at det bliver lidt mere, at vi skal tjene nogle ordentlige penge. Vi skal have fat i noget sukker, sælge noget mere sukker til nogle flere NPC'er, og så skal vi måske lave en bande, tænker jeg. Så vi kan få grindet noget bandelevel, eller noget i den stil. Og så skal vi selvfølgelig have fisket lidt. Det fik vi slet ikke kigget på i den her episode. Men ja. Og hvis der ellers er noget andet, I gerne vil se, så skriv det i kommentaren. Så laver jeg det i næste video. Men indtil da, så takker jeg af for nu. Jeg håber, I har nyt video. Hej hej.